Jeg skal lige nå. Har du tændt kameraet og sådan? Okay, så den filmer lige nu. Ja, jamen jeg skal bare lige ned og sådan kigge, fordi jeg har ikke lige set den der nederste endnu. Er du klar? Jeg er lidt bange, men okay. Jeg triller bare lige. Skænke. Jeg har lyst til at skænke lige nu. Huha. Nu har jeg lyst til at skænke. Hvorfor har jeg lyst til? Okay.